Velkommen til Casablanca, vores hus 10 minutter uden for Competa i Andalusien i Sydspanien. Casablanca ligger cirka 10 minutters biltur uden for Competa og cirka en times biltur fra Malaga. Vi har haft huset i omkring 2 år og er rigtig glade for at være der og bruger ret meget tid i Spanien. I starten af august måned fik vi installeret solpaneler, som I kan se på videoen her. Og panelerne genererer strøm nok til at holde huset kørende på el i de lyse timer. Derfor anbefaler vi også, at I bruger mest strøm om dagtimerne. Når man skal komme hen til vores hus, så skal man være opmærksom på, hvor man drejer fra bjergvejen. Og det skal være lige det her sted, som I kan se nu. Nogle gange kan Google Maps drille og prøve at tage ind på en anden bagvej. Det skal man lade være med. Fra at man drejer fra, er det omkring 800 meter, og det er grusveje, som har en del huller. Så man må køre lidt forsigtigt. Fra huset kan man sagtens gå ture. Og det område, som ligger lige bag huset, det er en del af en større nationalpark. Hvis man fortsætter ude for huset, så kan man fortsætte at gå direkte ind i nationalparken. Og hvis man bruger All Trails-appen, kan man finde rigtig mange gode vandrestier. Det her sted kan være lidt vanskeligt at køre, men vi klarer det fint i vores gamle Volvo, så hvis man er lidt forsigtig, så går det. Vi har nogle rigtig søde naboer. På vores højre side bor et hollandsk par, og på den anden side af huset bor en britisk mand. Han har en stor hund, men der er hegn rundt om hele haven, så den bør ikke kunne komme ind. Men det er en meget sød, hvalpet dobermand, som ikke gør nogen noget fortræd. Her kommer I til porten. Den er rimelig stejl, vores indkørsel, så der må man tage lidt til. Vores poolpumpe står og kører i alle de lyse timer og renser poolen på den måde. Man bør støvsuge poolen en gang imellem, hvis man ser, at det er snavs på bunden. Og i de timer, at poolpumpen kører, kan man blot støvsuge frem og tilbage. Det er fint at lægge slangen op på siden af poolen, men man kan ikke løfte selve støvsugeren ud af poolen. Når poolpumpen kører, så suger den luft i systemet. Om natten plejer vi at trække pooldækslet over, og man løfter den på undersiden af den og ruller den ud. Og det gør vi både for at forhindre, at der afdunster meget vand, og også for at forhindre, at der kommer snavs i. Der er også et hårdt poolcover, som man kan trække fra og trække over, hvis man vil have skygge. Inde i køkkenet er der et filter sat på vandhanen, og det er for, at man kan kunne drikke vandet, og man skruer på den her måde for at tænde for filtret og slukke for filtret. Komfuret er nogen lidt forvirret over. Man tænder for den og skubber drejedimsen hen mod det komfurdel, som man vil tænde for, og så drejer man for at tænde.
I begyndelsen af august fik vi sat 4 AC-enheder op. Det må I gerne bruge. I må gerne bruge alle sammen i dagtimerne, og om natten så brug den, som I har i det værelse, I sover i. Antingen kan man göra den I må også gerne bruge vores vaskemaskine i garagen, og det gør man på den her måde. Husk at tænde for vandet og slukke for vandet, når I er færdige med at bruge den, da den kan finde på at dryppe lidt. På den her, når man er klar. Her er vandhanen, som man tænder for vandet til og slukker, når man er færdig. Der er en ny varmvandstank sat op, og den kører også på en timer. Det vil sige, at den også kører i dagtimerne. Og skulle man mangle varmvand, så kan man gå og tænde for den manuelt. I det lille poolhus, det lille skur, findes en masse strandgrej, parasoller, legetøj osv. Og strandsko, som kan være en god idé, når man tager på stranden. Den må I gerne låne. Vi håber, I har fået en fantastisk tur og nyder opholdet i Casablanca. Der er et hav af forskellige udflugter, man kan tage på. For eksempel Frigiliana, vandreture, tage til Nerja eller Malaga selvfølgelig, som er en helt fantastisk by. Ha' det godt dernede.